kom i alle ind i en verden kold og fuld af vind. Intet dækket skærmet jeres krop, da en kvinde kommer til. Ligger hun. Hvad? Hun er meget glad for den. Er hun blevet glad for kravlekøjen? Ja, meget glad. Det kan jeg se. Hun stiger jo på sagerne. Ja. Hvad? Hej. Åh, kom du op lidt. Åh, hun er jo blevet tung, hva'? Ja, jeg synes også godt, hun er vokset godt. Ej, hold da op. Hvad? Hun er vokset. Jo, hun er blevet stor. Nej, hvad spiser du? Hvad spiser du? Hvad får du at spise, Maria? Hvad? Hun er ikke tilfreds med, at det ikke er erstatning, og hun får bryst. Hun får både aluminium og baby min baby. Hvad vil det være, hun gylper altså? Så gylper du. Hvad? Hun tror meget, det er alle vegne, det er over det hele. Hvad er det? Har hun gjort det længe, eller er det noget, der lige er kommet? Nej, hun har gjort det hele tiden, men det er meget nu, men hun får også mere erstatning nu. Nå, det er nok derfor, så. Nå, hvad er det med dig? Hun gylper utrolig meget, og det er alle vejen, synes jeg. Jeg synes, at Stik har gylt alle vejen. Jeg tænkte på, at der var noget mellem gylp og mælkeblandinger. Hvad for nogen, man giver dem og sådan noget? Nej, det er der ikke. Men der er lidt forskel på, hvordan og hvorledes man giver dem. Altså, hvor stor er hullet i sut, for eksempel? Får hun det meget hurtigt? Ja, jeg har jo købt de der sutter, den næste flaske sutter, ikke? Ja. Altså, hun får det da sådan rimelig hurtigt. Hun skal ikke arbejde så meget. Nej. Nå. Men det var lidt der gyld. Og nu skrev jeg det her ned for ligesom at huske, ikke? Nå, du har lavet en helt huskeseddel. Ja. Det er godt. Jo, så var det mælkerationernes størrelse, men det fortsætter jeg bare med, som jeg gør nu, ikke? Ja, det synes jeg ikke, du skal stige. Nej. Vi ved jo ikke, hvor meget hun får ved brystet. Nå, altså, jeg tror altså ikke, det er mod. Nej, men hun hygger sig den med det. Ja, ja. Og de skal ikke blive for gamle, de skal få et narsutterne heller ikke. Nej, men det bliver det heller. Det sagde du jo inden dagen i mødergruppen. Ja. En måned. Ja, en måneds tid, ellers begynder de at blive store. Ja, og så, hvad hedder det, begynder de også at flosse i de der gummi. Ja, de bliver ligesom lidt fedtede. Nå. Sådan klistrede. De er ikke særlig lækre, så. Hvordan, nu så jeg, at du kiggede på det der, ikke? Er de, altså, de bliver jo renset i salt, de her... Ja, men de der, det kalk, der sætter sig. Nå. Der, det kan du ikke. Nej. Det kan du ikke. Og fordi jeg tænker altså, den har hun haft trøske, og den har haft svamp i bagdelen, og så blev hun også forkølet. Jeg tænkte, gud, hvad er det dog, jeg gør ved de her barn, altså? Du gør ikke noget, du passer en fin. Men flaskerne koger ikke, dem hælder jeg kogende vand i. Jamen, altså det er først opvaskemiddel, og så salt, og så kogende vand. Ja. Okay. Men putter du også salt ned i flaskerne? Ja, det synes jeg, du sagde i starten. Nej. Jo, den får hele armen. Den får hele armen. Ja. Ved du hvad, det skal du ikke gøre. Nå. Du skal ikke bruge salt til andet end sutteren. Nå. Men der er også nogle af de piger, der har haft børn, der sagde til mig, det forstår vi ikke altså. Fordi så meget skulle vi ikke og sådan noget. Så jamen, det sagde hun. Det sagde hun. Min sundhedsplejerske sagde det, altså. Det er godt. Men nej, men det var jeg overbevist om, at du havde sagt. Altså, nej, jeg brugte salt i mængder. Det er godt, det gav så dyrt.
det er måske også i orden for sig selv. Jeg synes ikke, det er i orden, at... lad os sige, at hvis han har været stillestående her, siden jul, og så halvanden måned efter først at ringe til bisteren og sige det. Jeg synes, det er jo en kolossal lang tid. Jeg mener, hvis han er lidt, eller der er noget, han ikke gør helt, som de mener, ja, så kunne de sige det til mig først, og lad mig give mig en chance for at få rettet det op, ja, før de ringer. Ja. Og det er sådan noget, jeg mener, det er simpelthen at gå bag med ryggen. Ja. Og derfor synes jeg, at det er godt, at der skal være det møde. Ja. Og det, men jeg skal også komme. Nu får jeg datoen at vide på et tidspunkt, ikke? Og der skal jeg nok komme. Og så må vi så få en snak. Fordi jeg synes umiddelbart, at det er måske en hurtig beslutning, du tager, at nu skal han skifte vuggestue. Jo, men det er fordi, man bliver sur, ja. Altså på den måde, de gør det på, ja. Fordi hvis han skal... Ja. Det er jo ikke første gang, hun har gjort det. Nej. Men har du sagt det direkte til hende? Ja. Har du ikke brugt dig om det? Ja, og jeg har også sagt, at jeg tager imod. Og jeg tager ham hjem. Næste gang hun bare gør det, en gang ringer. Så tager ham hjem, og så beholder ham hjem. Ja. Til jeg får en anden plads der. Og det har jeg sagt. Og det står jeg fast. Har du også sagt op på bistandskontoret? Det har jeg også sagt til Christian. Så det ved Christian godt? Ja. Hun synes bare ikke, det er en god idé. Men altså, det er noget, jeg bestemmer, mener jeg. Ja. Trods alt. Altså umiddelbart, så vil jeg sige, jeg synes heller ikke, det er en god idé, at du ligesom siger, nu tager jeg ham ud. Jeg synes, det er bedre, hvis vi sammen kan få løst problemet, fordi nu Kevin jo bliver vant til at være i den vuggestue. Nå, men jeg synes også, det er bedst i hans fordrejning, at han er sammen med andre her. Ja. Jo, men sammen med andre. Jeg altså synes, det er bedst, at han bliver på den stue, hvor han er. Jo, det vil jeg godt blive enig om. Og vi så kan få løst problemet, fordi nu har han jo gået der i en, ja, et halvt år, ikke? Snart. Snart et halvt år, ikke? Det vil sige, at han er blevet vant til den stue. Mm. Og kan vi undgå, at han skal skifte vuggestue, tror jeg, det vil være det bedste. Ja. Og det tror jeg også nok, at jeg vil fremføre til det møde, vi skal have. Ja, er det en finger? Ja, se, det er Kevins finger. Se, en tommeltotten. Ja. Ved du, hvad du skal nu? Nu skal du hen og sidde og svare. Det troede jeg også i vuggestuen. Han har dårlige ører, jo. Ja. Han har dårlige ører? Ja, fordi han altid gjorde sådan der, ja. Men det er fordi, han er træt. Nå. Han gør altid sådan, når han er træt, ja. Det vil sige, at han har den vane, at når han er træt, så tager han sig på ørerne? Ja, eller klør sig sådan, gør sådan der. Men har du fået nogen til at se på hans ører? Ja, lægen så på dem, og de fejler ikke noget. De fejler ikke noget, nej. Han hører. Musa, sagde det en lyd? Kevin. Han skal vente efter det, han hører, ja. Og ikke efter det, han ser. Han skal helst se på mig. Ja. Kevin? Ja, kan du se? Der var noget der. Han blinkede lige med øjnene, da jeg ringede. Ja, den var der, det er rigtigt. Ja. Kan du høre noget? Det er ligesom sidst nu. Ja. Prøver vi den anden side, ikke? Vil du have pinden? Jeg skal se, nu gav jeg på lige pind. Kevin. Jeg tror ikke, vi får ham til det. Nej. Det tror jeg ikke, vi gør. Der var slet ikke tvivl om, at han vendte sig meget hurtigt til højre efter den høje tone. Ja. Ikke? Og han vendte sig også efter nogle forsøg til venstre efter den høje tone. Ja. Men de lave toner, det er ligesom om, dem vil han ikke vende sig efter. Og så, jeg kan jo ikke sidde og sige, hvorfor han ikke gør det. Der kan være flere årsager til det, ikke? Det kan være, at han er ukoncentreret. Det kan være, at han er træt. Det kan være, at han ikke gider. Det kan også være, at han ikke hører de lave toner så godt. Det kan også godt være. Det kan også godt være. Men det kan man jo ikke vide, når de er så små. Nej, altså, jeg kan ikke gøre noget mere for at finde ud af det. Nu har vi prøvet to gange. Men det, vi kan gøre, er, at vi kan eventuelt kontakte det, der hedder børneklinikken. Børneklinikken, der ligger ude på, i Christianiagade, de kan lave nogle undersøgelser, der er finere end mine. Ja. Og der kan man se om, eller... Ja, der kan man så få konstateret, hvordan hans hørelse er. Og det synes jeg, vi skal gøre. Ja, det synes jeg da også, hvis der skulle være noget galt. Ja, vi må hellere få ham undersøgt derude, og så få konstateret, at der ikke er noget, ja, end at du går og er i tvivl, ikke? Jo, du går usikker på, om der er noget med hans hørelse. Ja, det er klart. Han mister på ja, hallo. Det er Conny Rasmussen.
må jeg tale med sundhedsplejerske Britta Sjøholm? Der er desværre ikke nu. Der er telefontid mellem 12.30 og 13.30. Så er hun der ikke nu? Nej, desværre. Så jeg må bede den ringe mellem 12.30 og 13.30. Nå ja. Der er kommet nogle nye vaccinationer nu, som man giver børnene de 15 måneder. Yeni bir aşılar çıktı diyor. O çocuklar 15 aylıkken yapılır. Daha gitmedi. Vi har ikke været dernede nu. Nej. Der er dommer også... de 15 år. Han er jo heller ikke 15 år nu. Tabii. Jeg vil bare for fortælle dig, at der er kommet nogle nye vaccinationer. Yalnız sana söylüyorum diyor yeni aşılar çıktı diye. Og man giver dem først, når børnene er 15 måneder. Vi der ancak diyor çocuklar 15 aylıkken yapılır. Okay. Og det er mæslinger og røde hunde og forsyge. Kızamık. Kızamıkçık bir de kabak kulak için. Du kender okay. Godt de børnesygdomme, ikke? O çocuk hastalıkları biliyorsun. Biliyorum, Türkiye'de çok. Ja, det kan man når man så vaccinerer, så undgår han at få de sygdomme. Böyle aşılar yapıldığı vakit o zaman o hastalıkları önlüyor. Han skal vaccinere sig inden han er 12 år. Ondan sonra 12 yaşına tekrar aşısına yapılır. O zaman burada olursak. Biz vi er her. Ja, okay. Godt. Skal du se, hvad jeg har her? For en sjov ting. Det er en vægt. Og det bliver klart. Og en jætokse. Han er meget glad for legetøj. Jamen, jeg tror ikke, han vejer over 12 kilo. Så han er der, som om 12 kilo i gætsmjørt, ja. Den her. 12 kilo i okter. Nej, han vejer ikke. Han vejer ikke over 12. 25 kilo i okter. 25 kilo. Den der vejer til 25 kilo. Ja, men den her vejer til 12, og det er godt nok. Du skal give langsomt slip. Jeg var praktisk. Hej, hej, Du er tung. Nu er vi færdige. Du vejer jo 10,2 kilo. Han kan også spise sådan en børneaspirin. Tykke den og sluge den. Aspirin. Får man det nogle gange? Aspirin valgjør man sådan, eller hvad siger der? Ja, nu skal du se. En gang imellem, når han har ondt i hovedet. Başım ağrıyor o zaman. Baş ağrıdı mı? Rahatsız oldum onu veriyor. Fordi når han er ondt i hovedet, så bliver han god tilpasset, så får han en. Jamen, hvordan vil du... Og så sover han fint. Hvordan vil du, at han er ondt i hovedet? Onun başın ağrımasını nasıl biliyorsun? Rahatsız oluyor, bağırıyor, onu kalktı mı? Så bliver han utilpasset, skriger og vågner pludselig og sover lidt. Hvad er aspirinerne på? Det er sådan nogle børneaspiriner. Hvor tit får han det? Onu ne kadar sıkla veriyorsun? Günlük bir kez. Han får det ikke hver gang. Hver dag. Günlük değil de. Det er ikke dagligt. Bir zaman. Her zaman. Her zaman. Her zaman. Her zaman. Her zaman. Her zaman. Rahatsız oldum. E nogle gange, når han er utilpas, så får han så en. Ved du hvad, altså jeg synes ikke, I skal give ham dem, fordi man skal ikke give små børn hovedpinepiller. Og slet ikke sådan nogle små nogen der, fordi man ved da ikke, om de har hovedpinepiller. Det er sådan nogle med frugtsmag. Fakat bence o zaman böyle ufak çocuklara böyle hapler vermemesi lazım diyor. Baş ağrımasını bilmiyorsunuz çünkü. Türkiye'de 3 ayrı olduğunu veriyorlar. Bir yer alsak. Bunda da var vitaminlerden. Der er også vitaminer i dem, og det er noget, børnene får i Tyrkiet, når de er 3 måneder. Meyvala bu, meyvala. Du kan se, meyvala. Jo, men det er aspirin. Gene de aspirin, ama. Det er ikke godt for ham, altså. Det er aspirin på Tyrkiet. Og han må slet ikke rende rundt og lege med den ting. Hvis han får fat i den en dag og tager flere piller, så bliver han altså syg af det. Bir de hiç eline vermeyecek sin oynaması için. Çünkü bir gün ya alır ya yutar da hepsi. O zaman hastalığı. Kaşına nereye göz vereceğim? Kaşıkla veriyorsun da. Diyorsun için. Ben için atamıyorum. Herhalde almışsın ilk resmen. Og så burçuk. Ja, ja. Men jeg er godt klar over, hvordan man gør. Nasıl yapılır biliyorum. Og hvorfor I gør det, men jeg synes absolut ikke, I skal gøre det. Så kan I tænke lidt over det. Og nu det bliver deres dyschen, jeg bliver sådan. Hej. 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 Nå, hvad nu? Var det hårdt? Hey. Ja, jeg har haft besøg, faktisk. Mamma? Det. Ja, det er nogle besvær endnu, så har du sgu ikke tænkt. Jeg vil jo se en der, du ved, Mona, jeg snakker om, ikke? Simpelthen så meget kok, som de børn.
Altså, det er hendes plejen, ikke? Og det ligger i Alskade skole, og ligger, og skolen ligger i Alskade. Jeg tror lige, jeg skal have noget kaffe. Skal I have noget med? Ja, endelig. Kom her. Nej, det er der gået fra på barsel. Så nu er vi ikke nogen bærbetolk. Jo, nej, ikke bærbetolk. Hej, Trunde. Ja. Kom hej. Hej, hej. Hej. Hvad siger du? Jeg skal have en vare. Ja. Hej med dig. Jeg er altså også lige over kigge. Går det godt? Ja, altså vi er lige kommet hjem fra vejen i går. Nå. Hvad er det på din ferie? Ja, hos farmor. Ja. Farmor synes, det var et lækkert barn. Ja, hele tiden og konstant og uafbrudt over. Okay. Kan du huske, hvad han vejede der sidste gang? Ja, 32,50. 32. Jeg har i hvert fald gået med 32,50. Jeg kommer til at bede om at lige rykke lidt, fordi så kan jeg give det her ud. Fint, folk var utrolig flinke, det var de. Flinkere end personalet. Ja, jamen, de var jo meget søde til at hjælpe. Hej, hej. Oh, skal vi se, hvor meget du var. Hej, Mikkel. Det er sundhedsplejersken med Britta Sjøholm. Jamen, du får tøj på. Jeg ved hvad, hun er altså optaget lige i øjeblikket. Kan jeg lægge en besked, eller kan hun ringe op til hende? Ja, det er også for at lide. Hvad hedder du, siger du? Ej, det er ikke så galt. Det er ved at blive varet i det hele. Jeg vil lige nu er lidt, ja. Ja. Det kan godt være, at det tager lige lidt tid. Det gør ikke noget, vel? Det gør ikke noget. Nej. Vi skal bare se, hvor stor det er. Det er godt. Vi slipper det. Det er også noget underligt. Det er da flot. Det er det tage et vi er til at gøre noget ved nu. Jamen, det er altså ikke lige nu. Det er umuligt. Det skal altså helst være bare i løbet af en uge. I hvert fald inden... Det er sundhedsplejerskerne, Britta Bjørn. Ja, det er Connie. Ja, hej. Ja, ved du hvad? Det er Bettina, hun skriger og skriger. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Drikker hun noget? Ja, lidt. Så hvor mange flasker har hun fået? To. Hvor meget tager hun så af hver flaske? Ja, du må prøve at trøste hende lidt, og så må du prøve at tilbyde hende noget mere mad. Og så må du prøve at gå lidt rundt med hende, og så sæt dig ned og snakke med hende. Det vil godt komme. Jo, men jeg kan i hvert fald ikke komme i dag, Connie. Lad mig se, altså jeg er helt booket op resten af eftermiddagen. Jeg tror ikke, jeg kan klare det. Inden endnu. Ved du hvad, jeg kan komme onsdag ved 11-tiden? Ja. Er det fint, Connie? Ja. Godt, hej. Hej. Kan vi blive enige om, det bliver om en uge? Tidligst om en uge. Tidligst. Før kan det altså ikke blive. Det er umuligt. Ja. Selv med den bedste vilje. Det er vi snakkes ved. Ja, godt. Ja, godt. Kirsten, du hilser nede i familiebutikken, ikke? Jo. Det tror jeg ikke. Okay. Ja, det tror du mere. Ja, hej Kirsten. Ja, hvor hej. Der er en sagsbehandler nede i Lene Ravns gruppe, som hedder mig.
men så gør jeg den. Den er billigere end den her. Er den billigere? Den er billigere at varme op og hele det hele underligt. Ja. Ved du, hvordan jeg skal holde mig? Den her lejlighed, den skal jeg op den første, ikke? 1. marts, ja. Ja, men da jeg ringer på bistandskontoret, snakker om den 15., men det kan jeg jo ikke nå. Ved du, hvordan om hvis man huslejer noget det? Jeg kan ikke rigtig nå det. Det er den 13., ikke? Ja, men jeg kan ikke nå sige op den 15., for den skal være inden 8 dage før, så på kontrakten. Inden 8 dage før den dag, man siger op? Ja. Ja, det kan vi ikke. Jeg kan ikke rigtig finde noget af det. Nå, men så kan du så blive spørgsmål. Og viseværelsen siger den første. Ja. Men jeg har bestilt vogn til i morgen, og den kommer. Ja, ja. Så må jeg bare lige... Men bare alt, hvad du har udgifter ved flytning og så videre, bare få kvitteringer på det, ikke? Og gem det, ikke? Fordi så kan det også muligvis, du kan få det refunderet, ikke? Og så synes jeg du allerede nu, jeg ved ikke, at netop kunne så sende den ind så hurtigt muligt, den der opsigelse, ikke? Og skrive datoen i dag. Men jeg kan ikke sende den ind, for vise, hvad den skal op. Det er sådan, at han skal have den, og så skal han op og skrive op, hvad der mangler igen. Selvom jeg har betalt en gang. Dobbelt, hva'? Det er meget indviklet at komme ud lige så inden det som ja, det er, og komme ind i fordi lejligheden. Jeg var ude og hente nøglen. Jeg kunne ringe på kontoret mellem 8 og 9. Ja. Og jeg fik brevet David Tissen, så jeg tænkte, gud, jeg kan ikke få nøglen i dag ud til lejligheden. Ja. Og så gik jeg derude der om eftermiddagen, min mor og mig, vi prøvede bare for at se. Og så sagde han, hvorfor har der ikke været her? Jeg har haft den siden den 15. januar. Jeg har ikke kunnet få nøglen. Så der sker så meget, som jeg ikke forstår, hvordan det bliver lejlighed, ikke? Altså alle mangler lejlighed, og så går det så langt, så men altså, den, ikke? Jeg har også kommet fundet på grund af, at du råbte højt der i kommunen. Det er helt sikkert. Ja, det er jeg. Fordi hver gang jeg har været derinde, du ved, de har sagt til mig, at... Du har sagt fra den der gang? Ja, også det, og der er mange andre, der står i den situation, som jeg gør. Ja. Det kunne du ikke huske, du kom her i december, du havde sagt, at du havde snakket med nogen inden for kommunen. Jo, jeg havde sendt en ekstra skrivelse ind, ikke? Det var det, der gjorde det, er jeg helt sikker på. Ja, vi har også så det er jeg altså virkelig glad for. Amen. Jeg er helt i drømmeverden af denne her lejlighed. Ja, det er godt. Jamen, vi har jo også en sygeplejerske børn, ikke? Kan jeg få dig til at holde? Ja, ja. Jeg laver lige teen. Åh, hvor lækkert. Hva? Skal sådan de her to grødder her? Hva? Ja. Kunne du ikke hente nogle tusser til mig? Nej, jeg bruger ikke noget. Så kan jeg se, når du kan farverne. Hvad? Er der en den? Ja, det er en hund, ikke? Kan du fortælle mig, hvad den farve er? Hvad farve er det? Hvad? Det er blå. Er den blå? Ja. Den ser jeg den ikke som. Den ser den da som rød. Men de var syge en hel uge efter børnene. Ja. Da de var hjemme sidst. Og så sagde de til mig over i vuggestuen, at jeg må hellere komme over med lillebror, hvor der er dejligt varmt og ikke så fugtigt. Ja. Selvom han er syg end at være her. Ja. Han er utrolig følsom. Hvad han da? Ja, hvis jeg glemmer en tegning derovre, så hylder han. Ja. Bryder helt sammen. Tegner han meget? Ja. Ja. Det kan han godt lide. Og der er han med tog. Og... Ja. Altså, vi ville få ham til at fortælle mig, hvad farver det var, men jeg ved ikke, om han brillede mig. Han sagde, at den røde var blå. Har du lagt mærke til, om han kan farverne? Jamen, det siger han også, når han synes, at det er grøn eller sådan noget. Ja. Men altså, jeg tror ikke, det bare er... Jeg tror ikke, du måske skulle øve dig lidt i at fortælle om det. Eller tror du, han kan? John, hvad farver er det her? Gul. Ja, du kan ikke huske. Hvad farver er det her? Hvad farver er det? Blå. Hvad? Hvad farver er den? Nej, hvad farver er det? Fortæl sundhedsplejersken. Ja, den er rød, ikke? Ja, det er rigtigt. Og den her? Den er grøn. Ja, du er dygtig. Du kan godt. Du kan godt, du driller. Det kunne jeg godt forestille, at du havde blink i øjet. Og det er lige så grød. Ja, måske over det var orange, ikke? Der er så grøn. Mor! Faldt sammen. Ja. Så var han til middag derovre? De, nogle gange ligger de her. Ja. Ikke altid, det kommer an på, hvor meget de kan se, når de kan holde til. Ja, det er en mor maler sådan noget ansigt, ikke? Den må du ikke. Ved du, den er? Her er farve. Ja. Den er helt speciel i farven, ikke? Det er lilla. Ja, det ved du godt. Det var dygtigt, hva? Ja. Det synes jeg nok er flot. Oha, jeg kan godt se, det er spændende, hva? Jo, skulle vi prøve at lave dit lårskæg? Ja. Lave det for mig. Skulle vi det? Så du lilla, det er også snart første lavn, ikke? Det er det. Prøv at kigge på mig. Ja. Så kan man det, ikke? Så. Så jeg glæder mig til at komme væk fra det gamle lår, for at se rigtigt. Kan du godt lide Stella? Kan du godt lide Stella?
Når man rækker